dag skal vi snakke lidt om den nye 2026 Corrado T447. Vognen, som I ser her, er bestilt hjem på et Ford chassis med en 165 hestes motor i, automatgear, og det er den nye 8-trins gearkasse. Vognen udvendig er udstyret med rammevinduer, rammeløse vinduer, de her kære sejsvinduer. Det giver en mindre støj, når I ligger og kører, og det giver et flot udtryk, når I ser på vognen udvendigt. Flotte stafferinger, en praktisk farve i førerhuset her, når I skal ligge og køre rundt i noget beskidt vejr. Og ellers så har den jo markise, som I kan se udvendigt her, udvendig belysning. Og så har den en lille praktisk detalje. Der er et dejligt stort vindue i selve døren, og det er der mange, der gerne vil have, så man kan sidde inde i sofagruppen og kigge ud. Bagerst, der har I garagen. En dejlig stor garage, da den her model den har enkelt senge, og det giver lidt ekstra plads i garagen, især i højden, hvor I har plads til blandt andet cykler i rummet herinde. Og som I kan se her, så er der hylder til opbevaring af ting og sager, også indvendigt. Og der er også selvfølgelig stik bagtil. Og der har I den bagtil her. Det er det, vi kalder en Edition 26 udgave, hvor man får navigation, man får bakkamera i, som I kan se her øverst, er med fra fabrik af. Så en nydelig vogn, når man ser den udvendigt. Og det er den såmænd også, når I kommer ind. Jeg prøver lige at gå en tur indenfor her. Åbner døren. Og inden vi lige går ind, så er det jo udvendigt, som I kan se her bagved, så er der plads til 2 gasflasker, 10 kilos gasflasker derinde. Og der har man til toilettet her. Går vi ind i ovnen her, så har vi en dejlig sædegruppe med faste selepladser. Og i det tilfælde her, der er den bestilt hjem uden hæve-sænkeseng heroppe. Og så får vi den typisk hjem, hvor man kan sænke bordet, og man kan lægge en par madrasser på, så man kan lave det her om til en sovegruppe. Og her kan der ligge en enkelt voksen eller 2 børn. 2 voksne, det er nok skudt lidt over målet. Vognen her, den er også med adaptiv fartpilot. Og I har panoramavinduer op øverst heroppe, så I kan åbne også, så I kan få noget luft ind. Der er plads til nogle hylder, eller der er hyldeplads til opbevaring over førerhuset. Godt med skab inde i vognen. Når vi lige åbner så et skab her, så kan I se, der er en dejlig stor skab, godt med plads i. Og belysningen i vognen er også hyggelig. Det er også med i den her Edition 26 pakke. Køkkenet er her udstyret med 2 gasblus, og der er håndvask selvfølgelig, og det er jo det, vi kalder et vinkelkøkken. Og til køkkenet, der hører så også det her store køleskab med separat frostboks. Og åbner vi kigger her, det er et absorptionskøleskab. Og nu er de efterhånden blevet så gode til at lave de her absorptionsskab, så de holder faktisk kulden rigtig, rigtig godt. Også selvom der er godt varmt, hvis I kører sydpå. Hvis vi lige bliver her og kigger på, hvad varme den er udstyret med. Den kommer med det, der hedder Truma 6E varme. Og det er jo så gasvarme, hvor i det tilfælde her, der også er elpatron i, så I kan både køre gas eller I kan køre el, hvis I er på landstrøm. Og man kan også placere et tv, en forberedt til, kan I se her. Går vi en tak længere ind i vognen, så inden vi lige går ind og viser sengen her, så har I her en bruseniche.
som kan lukkes let, så den giver lidt mere plads ud i selve rummet her. Man kan ligesom drage den ind i selve rumpladsen i vognen. Og på den anden side her, så har I toilettet her. Der er et toilet også med godt med plads her i skabe. Herinde også, kan I se her. Fyldeplads oppe i toppen her. Ellers så har I jo plads her til håndklæder og så videre. Læg mærke til, når jeg åbner døren ind til toilettet her, den kan I jo så åbne ud og lukke af ind til sofaafdeling og førerhus her. Det giver selvfølgelig lidt privatliv i den her ende. Men det gør også en kæmpe fordel, når I ligger og kører rundt ude på vejene. Jo mindre rum, jo mindre støj. Så hvis I kan gøre det, skal I prøve at se, går vi over på den anden side her. Så hvis vi lukker her, så lukker vi af for det halve vognen. Og det giver et andet udtryk, eller det lyder anderledes, når I ligger og kører rundt. Knap så meget larm, når man kører på landevejen. Soveafdelingen, som jeg snakker om før, så er den her udstyret med enkeltseng. Og Cardos enkeltsenge er forholdsvis store. De er omkring lige knap 195 cm i længden. Den her model, den er kommet med udvidelse af dobbeltsengen, så I kan lave den her om til en dobbeltseng. I kan lige skubbe madrassen tilbage, tage den ekstra pølle, som vi ser her, og putte i, og så har I en dobbeltseng. Og der følger en stige med, som I lige kan sætte på her, så I kan komme op i sengen. Så alt i alt en dejlig vogn, hyggelig vogn, god størrelse. Længdemæssigt så er den her 7 meter og 41, og den er 2,32 i bredden. Vognen kan ses hos Ny Vejle Caravan i Vejle, og I er meget velkommen til at kigge ned i butikken, så giver vi en gennemgang af denne vogn. Tak for denne gang.